Det her er vores fine, sunde, lille, veganske nytår. Vi får lov til at have fjernsyn og en dejlig seng at sove i. Og bare hygge os. Og det er sgu tak til Hus Forbi. Tak Rasmus, for du har hjulpet os med at have et dejligt sted og holde nytår i fred og ro på et fantastisk lille vandrehjem, hvor der er masser af plads til både hunni, kæreste og mig. Ja, husk at købe jeres Hus Forbi! Og tusind tak Hus Forbi, fordi at vi kan have et dejligt nytår. Mig og kæresten er rigtig glad for, at vi kan slappe af og nyde vores tid sammen her. Tusind tak. I de bedste.